Oh my god. Hej julemanden. Dag, min ven. Og hvad hedder så du? Jeg hedder Lasse. Ved du hvad? Ja. Og det... Kom nu. Jeg sidder jo helt heroppe på Grønland. Yes. Og der er bunker af sne. Herligt, det regner. Med alle nissebørnene. Jeg har fået en ny cykel, og vi har noget cool tilbehør, men jeg ved ikke, hvad det skal være. Så om du har nogle forslag til... Er det ikke bare ærgerligt? Hør nu efter, hvad jeg siger til dig. Prøv at høre, Jule. Jeg mangler nogle forslag til, hvad det kunne være til... Det store juletræ med de mange lys. Man har nogle forslag. Det... Nej! Rensdyrene skal have kontrolhø. Nej, prøv at høre. Det var jeg rigtig godt. Nej! Altså lige høre. Kan du sige? Bønder!